Vi har talt lidt om lederudvikling. Hvordan udvikler en leder sig bedst muligt, eller på den mest rigtige måde? Ja, på den mest rigtige måde. I forhold til hvad? Men i forhold til den enkelte, det er super vigtigt, at man bliver ved med at udvikle sig. Også igen for at signalere over for sine medarbejdere. Hvis man er leder i en virksomhed, som gerne vil fortsætte udvikle sig, så bliver man også igen nødt til at gå forrest. Og det er jo et klassisk eksempel på, at det er oftest lederne, der ikke tager på kursusuddannelser. Og det kan være, at den enkelte leder har nogle ressourcer, som rent faktisk slet ikke bliver brugt, som man kunne hive frem i lyset. Men personlig lederudvikling råder jeg tit til, at man får gjort. Oftest er lederen fagligt kompetent, og der er selvfølgelig også områder inden for det marked, at man skal udvikle sig. Men det er super vigtigt, især i dag, som leder, at udvikle sig personlig lederudvikling. Også i forhold til hele den nye generation, som kommer, som stiller helt andre krav. Generation X eller Y. Men hvor at virksomhederne er til for dem, og ikke omvendt. Så det er nogle andre lederredskaber, som de skal hive på. Det er nogle andre værdier, de her nye medarbejdere kommer ind med. Og hvis man som leder ikke er opmærksom på det, ja, så får man en udfordring i løbet af de næste par år. Så personlig lederudvikling og personlig udvikling i det hele taget. Og jeg synes også, det er vigtigt, at man som leder er ops på de ressourcer, som man har i sin afdeling eller i sin virksomhed. Det møder jeg rigtig tit, at der rent faktisk er nogle ressourcer til stede i virksomheden, som ikke bliver brugt. Så både personlig udvikling og udvikling af sin afdeling. Hvordan finder man ud af, hvad man har brug for som værktøjer i personlig udvikling? Hvis vi går ud fra, at det faglige er på plads som sådan, hvordan finder man ud af det personlige? Hvad er det? Hvad har jeg brug for? Ja. I den stol, jeg sidder i. Jamen det kan jo være rigtig svært. Og det kan også godt være, at det er det, der afholder nogle ledere for at tage på noget kursusuddannelse, fordi de har svært ved at finde ud af, så hvor er det, jeg skal udvikle mig. Men der kan man jo tale med en coach, mig for eksempel. Man kan tale med karrierevejleder og dig og alle mulige andre, som er meget brugt i dag, hvor at den administrerende direktør eller en leder, som ikke har så mange andre at spare med, henter sparring ude i byen, hvilket er rigtig godt. Og det kan være en mellemstation i forhold til en længerevarende uddannelse. Det kan også være rigeligt at have en coach eller en sparringspartner uden for huset.